Og så er der gul bil bag mig. Og noget bøllemis. Og han kørte den vej. Kan du se den herovre? En gul bil. Ja, der er en gul bil. Jeg er nødt til at gøre det, sagde han. Så får jeg tvangstanke om det også. Fedt nok, mand. Nej. Godmorgen, godmorgen. Mit navn er Brian, og du er landet på den danske brummebas. Min kanal. Velkommen til. Jeg vil gerne starte dagen ud med at sige to ting. Den ene, det er undskyld til Ole. Jeg ved jo ikke, hvem der sidder ude på den anden side. Jeg har ikke den fjerneste idé om I kan... Nu ved jeg ikke, hvordan og hvorledes det er taget, men jeg fik dårlig samvittighed faktisk. Jeg fik dårlig samvittighed over, at jeg er gået sådan lidt efter Ole, og det var i sjov spas. Jeg tænkte, Ole, han var måske et voksen væsen. Jeg ved jo ikke, om han er en dreng, faktisk. Princippet, så ved jeg faktisk ikke, om han er en dreng, fordi det her vi aldrig snakket om. Bortset fra, jeg ved, at han har et arbejde, antager jeg, fordi han siger, at hans arbejde det er at gøre biler rent, eller holde biler rent, eller det er jo så der, hvor jeg kan stille en masse spørgsmål. Dem har jeg aldrig rigtig fået svar på. Det er jo lige meget. Jeg vil bare gerne lov at sige undskyld til Ole, fordi jeg ved ikke, hvem der sidder ude på den anden side. Og det kan lige så vel være, at der er nogen af jer, der sikkert ikke forstår ironi, og der er sikkert nogen af jer, der ikke forstår og så igen, vi kender jo heller ikke rigtig hinanden. I kender nok mere mig, end jeg kender jer. Og så tænkte jeg, den får lidt humor. Det kan godt være, at det var sort. Det kan godt være, at ironien var involveret. Det kan godt være, at det var svært at gennemskue, at jeg smilte. Det kan jo godt være, at han egentlig har skrevet tilbage med ironi. Jamen, det er nemlig så skide severt, det her et eller andet sted. Og jeg hader tekst. Jeg hader skrift tilbage. Fordi jeg har ikke den fjerneste idé om, uanset hvor mange smileys man sætter efterfølgende, om man virkelig er så skide glad, som det udgiver med de der 3 eller 4 eller 22 smileys, der bare... Eller skraldgriner med tårer ud af øjnene. Så det vil jeg gerne starte med at sige mange gange undskyld. Derefter så vil jeg gerne lov at sige god rigtig hjertelig fredag morgen. Det er weekend. Du skal have weekend lige om snart, og det bliver rigtig, rigtig fedt. Og hvis du ikke allerede, altså hvis du har weekend, når du ser den her, så er det jo fedt nok også. Så vil jeg gerne lov at sige rigtig god weekend til dig. Få nogle bajer, øl og erhvervstidskone og hård musik. Klokken er 7:40. Vi skal ikke over hente den første skoledreng, så vi er faktisk rigtig, rigtig god tid i dag. Der bliver højst sandsynligt ikke noget flyvende med dronen, fordi når jeg kigger på buske og træer, og sådan noget, så vælter det, altså det vælter ikke rundt, ikke sådan en buske, og de lader sig ned og rejser op igen. Men det ser ud som om, at det blæser godt. Det ser sådan ud. Så fik jeg det af hjertet. Jeg ønsker jer en god weekend, og jeg har sagt undskyld til Ole. Undskyld Ole. Så er det sagt. Yes. Ja. Og så kan vi tage den bagefter om det var ironisk ment, eller om det var en joke, eller om det var, hvad den var, så har jeg i hvert fald sagt undskyld. For jeg fik dårlig samvittighed i går. For det var ikke for at skræmme folk væk fra tekstboksen hernede, det jeg sagde. Overhovedet ikke. Jeg var stærkt overbevist om, at jeg var sjov og spas, og det kunne man ikke undgå. Man kunne ikke misforstå det. Nej. Så derfor, så undskyld jeg lige over for Ole, fordi det er ikke hans skyld. Og det er jo ikke... Jeg skal opføre mig ordentligt, skal jeg. Når I nu endelig er så flinke, så søde og så rare. Og så skrive en masse ned i de der tekstbokser dernede. Jeg har faktisk hygget mig helt vildt med det. Jeg synes, det var skide hyggeligt at modtage alle de beskeder der. Og hvis det bare er ironi, jamen hurra for det. Hvis det ikke er ironi, jamen så er det jo bedre at få sagt undskyld. Fordi det var slet ikke sådan ment. Så har vi det her vejen. Så kan vi godt starte dagen. Jeg sad og så Christian Drastrup i går. Og jeg sad og så Ginger H. i går. Ginger H. er en meget, meget rolig og afslappet væsen, afslappet person, som bare er helt vild med sit friluftsliv. Christian, han er afslappet på en anden måde. Er to vidt forskellige personer, men stadigvæk så har de noget enormt ro over sig. Tærer det stille og roligt. Og det synes jeg virker enormt fedt. Christian, han stillede et spørgsmål i går. Kan jeg huske det? Ja, det kan jeg faktisk godt. Hvad der lige går hen og sket med tankstationen? Og jeg vil give ham fuldstændig ret, fordi den tanke har jeg selv siddet med for et par dage siden. Ikke så langt tilbage, som han trækker den, hvor der sprang en ud, og altså, du kører henover. Lidt ligesom du ser i amerikanske ældre film, hvor du kører henover. Jeg har ikke oplevet det her i Danmark nemlig.
at der lige fra er en tankpasser, der springer ud og fylder på dit køretøj og sådan noget der, som en del af en servicestation, fordi det var faktisk sådan set service med service på det. Jeg kan huske, da jeg sad på bagsædet af min fars vogn, der tankede han selv. Og det var tilbage i 80'erne og op igennem 90'erne og sådan noget. Så det er ikke lige... Jeg husker ikke det der med, at man kører ind over klokken, og så kommer der en springende. Men det, jeg så husker derimod, det er, at du faktisk havde et lille lokal værksted på en tankstation. Og du havde en vaskehal, og du kunne, og langt det meste af det kunne du spørge folkene bag disken om, hvis der var noget med din bil, der drillede. Udskiftning af pære og alt muligt andet. Hvis du går ind til de her 17-16-årige folk, der står inde bag disken i dag, og så spørger dem om at udskifte en pære, eller om de overhovedet har pære til køretøj efterhånden. Jeg tror, det er indskrænket til ganske få olier og vinduesvisker, og så en lille røvfuld pære, og det er alt, hvad du finder i en tankstation i dag. Hvorhen før, der var der kilerim og mange andre ting, oliekander og... Altså, det fyldte meget mere på en servicestation. Tankstation. Jamen, det hedder ikke en tankstation, fordi det var en servicestation. Og som man siger i dag, ikke? Altså, det er faktisk et lille mini-supermarked med, hvor du kan købe benzin. Det er lige før, det ikke er nødvendigt at kan købe benzin, men du kan købe benzin, hvis du har brug for det. Altså, det er jo sådan set det, der er årsagen til, at langt de fleste af os drejer ind på sådan en tingest der. Det er sgu fordi, vi skal have brændstof til vores køretøj. Og når vi så har fået brændstof på køretøjet, så går vi ind for at betale, og så vi måske eventuelt lige rykker en sodavand ud af hylden, eller vi rykker en hotdog med ind, eller får en spand kaffe. Eller... Så ja, det er sgu lidt mærkeligt, hvad fanden der egentlig er blevet af servicestationen. Den er absolut aldeles ikke velfungerende eller eksisterende længere, på samme måde som den har gjort. Jeg vil køre ud og hente mine skolebørn, og så ses vi senere på dagen. Det er torsdag i dag. Jeg skal højst sandsynligt ud og køre langt omkring kl. 12. Det vil sige, så en tur fra Stenhild til Skibsted og fra Skibsted til Stenhild. Men det kan jeg lige så godt skyde en hvid pil efter, hvis det er, at jeg allerede har besluttet sig for at blæse nu. Med mindre blæsten, så har jeg planer om at lægge sig ned, fordi det er pisse svært at holde et fornuftigt brændstofforbrug nede, når det blæser bare en lille smule. Så godt. Så har jeg lige lavet 9-minutters klip. Vi snakkes ved. God bil! Så her på min morgentur, så får jeg så en opringning af Uber-fyrsten og siger, Brian, du skal lige have 2 ekstra unger med. Nej! Jo, det skal jeg så åbenbart. Så jeg får 2 adresser mere. Der har aldrig været så meget larm i min bus før. Og det var ikke fordi, at de råbte og skreg eller noget som helst. De sad bare og snakkede. Altså om morgenen, jeg har den mest fredelige bus, både frem og tilbage. Der er ikke nogen, der sidder og snakker. Men så fordi, at en af mine børn kendte en af de her børn, og en af de her børn var vant til at køre sammen. Så ligesom om de 3, de sad bare og snakkede sammen og var totalt nysgerrige på, hvad hinanden lavede, og der var ikke rigtig nogen, der gjorde... Det var ikke lige den normale morgenstund, jeg er vant til. Så der var lidt mere tryk på det. Ikke fordi jeg siger, det er dårligt, men altså, jeg kunne da godt have været det foruden, hvis jeg skulle være helt ærlig. Fordi jeg er sådan en gammel hønisse, og fordi jeg er så meget vant til vaner. Men det viser sig så, at der er et eller andet køretøj, der ikke fungerer, som det skal åbenbart. Om det er en dæk, der er sprunget, eller flere dæk, der er sprunget, eller om det er en dør, der er faldet af, eller et vindue, der er faldet ud, eller en, der knaldede en vindue, så vi ikke kan køre, altså... Jeg ved ikke, hvad der foregår, jeg ved ikke, hvad der er sket. Jeg ved ikke, om det er motoren eller whatever. Men jeg får så en ekstra besked fra Uber-fyrsten. Ikke blot på de 2 adresser. Man kunne jøbe også på, at når nu er færdig med Skørping skole, så skal du lige tage pensionisterne. Nå, så skal jeg tage pensionisterne. Jamen for helvede! Nå, så jeg skal ud og hente pensionister, og jeg regner med, jeg satser på, at jeg kan nå at tanke først, fordi... Det ville jeg jo gerne have gjort, sådan så lige viser mig det ud af verden. Fordi jeg var bange for, at det var herovre i Skørping, eller et eller andet i den dur. Men det viser sig så, at det er... Nå, i dag der så han noget. Det var da godt mit bus. Det er nemt tro, du har set min blog fra i går aftes. Det viser sig så, at det er over... Jeg tror, det er nogle af de gamle pensionister, som jeg har kørt med før, men det ser ud som om, der er en del nye. Jeg ved, hvor en af dem, en af de her pensionister, ved jeg, hvem er og hvor er. Og det er simpelthen fordi, at jeg har kørt hende før tilbage på et gammelt vognløb, hvor jeg havde pensionisterne. Og der var hun en af de sidste tilkommende pensionister. Jeg er så ked af at se, at jeg ikke ser en anden en herpå. Fordi jeg er bange for, at jeg tror ikke, hun er gået til. Men jeg tror, hun er blevet skidt. Altså, hun er blevet skidt tilpas. Så hun er ikke, hvad hun har været. Og ved I hvad? I dag, ikke også?
Dengang da jeg kørte mod skolen, en af de dage, hvor jeg så ikke har mit 360-kamera sat til, der kommer der bare alle de her solstråler ned igennem. Og når jeg kigger ind i skoven, ikke også lige nu, så er der bare solstråler ned igennem. For helvede, mand. Moder natur, man kan ikke regne ski med dig, mand. Rigtig mange, der siger det her, det bliver godt vejr i dag. Det ved jeg sgu ikke, om jeg synes. 21 grader, det er ikke for varmt i hvert fald. Det er nok lige tilpas. Men du kan godt se, der er sol lige i masken på mig, ikke? Så jeg våger at påstå den påstand med post på, at der er nogle solstriber her og der. Så jeg ser bare betragter dem og nyer dem, og så lader det være det, så kan jeg ikke prøve at fange dem i dag. Vi ses senere, når der skal tankes, og så ses vi igen, når pensionisterne lige er afleveret. Der kommer Hård og holder en anden køretøj i forvejen, og det er jo så lidt... Jeg har heller ikke tid til at flyve drone eller sådan noget, men jeg vil gerne have en drone op og hænge her om ikke så længe over det her sted igen. Men det blæser som sindssygt, og jeg er bange for, at vi kommer i en tid i møde, hvor vi ikke rigtig kan gøre det med dronen. Fordi så kommer det til at blæse, så kommer det til at regne, og så kommer det til at blæse, så kommer det til at regne, og så blæser det mere, og så regner det mere. Vi holder på den forkerte side der, fordi der holdt en bus herom. 16 liter. Og 67 milliliter. Deciliter. Centiliter. 0, det må være liter. Det må være centiliter, ikke? Deciliter. Jeg bliver helt forvirret der. Hvad fanden gik det? Kraft, det er mærkeligt, Brian. Ja, det ved jeg godt. Vi må nok ellers se at komme videre i teksten. Vi har lidt travlt i dag. Så kørte jeg med sådan en bitte skodvogn i bagpartiet. Det er en fransk vogn. Den er lille, den er tynd, og den er smal, og den er ikke særlig stor, og den er ikke særlig bred. Den er meget lille. Og så kørte han bare mega stærkt i den bitte skodvogn der. Der var på et tidspunkt, der tænkte jeg, nu vælter den fandme, fordi den var nærmest op på tre hjul. Men det var en fransk, det var en citron. Jeg våger at påstå, nej, jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Men den minder, uden at minde om det, så minder den om boblen. Det var noget med, at de havde stoftag, så du kunne pille det af, og så kunne du stå op i den her vogn her. Der er rigtig mange kvinder, der ser det som at være sådan noget friluftsliv og kvindetingerne. Jeg ved det ikke, fordi den igen har former. Den her bule, den her boble, den har det her kvindelook-agtigt et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er for noget, det går ud på, men sådan er det altså bare. Kvinder bliver tiltalt af Nissan, jeg tror det er Qashqai, fordi den har de der bobler, former, runde demidutter. Og Beetle og boblen. Svært, der er ikke så mange kvinder, der bliver tiltalt af den der hedder Moyes Mini. Eller Moyes 1000. Moyes 1000, ja. Men derimod, så den der Moyes Mascot, den nye udgave, den er rigtig mange kvinder, der kører i. Jeg ser flere kvinder køre i den, end jeg ser mænd køre i den. Så jeg tænker, der er nok noget om snakken. Så snart en bil, den har buler og bobler, så er kvinderne der. Nej, den minder om mig, og den minder om min mor, og den minder om min søster, bruger selv de buler, den her. Ja, jeg ved det ikke. Det er bare en tosset idé, jeg har. Vi ses senere, når de her pensionister er lige sat af. God dag. Så har jeg hentet mine pensionister og har kørt dem. Og nu er jeg på vej hjemme. Jeg ringte til Øberfyrsten for at høre, om han havde andet, og det sagde han nej til. Siger jeg godt, så smutter jeg satme hjemme her nu, fordi at... Så er jeg hjemme og redigerer, og så kommer der højst sygt noget klokken 11... Et eller andet om, at jeg skal køre en lille pige frem og tilbage, så det er jo ved at være op over. Altså ikke på nuværende tidspunkt, den er 9.18 lige nu, ikke også? Men jeg vil sige, det går ikke særlig godt med brændstoffet, for at sige det sådan. Men det sagde jeg også tidligere, fordi det blæser altså en hel del. Så længe jeg kører med vinden i ryggen, så går det faktisk rigtig godt. Der var jeg nede på... Jeg tror, det længste, jeg har været nede i dag, det er 8,9, tror jeg, det er det længste, jeg har været nede i dag. Den er på 9,0 lige nu. Men det var sådan set det. Nu er jeg kørt hjem, og så vil jeg spise en masse is. Ej, hvad vil du? Jeg vil køre hjem og spise en masse is. Ved du hvad? Jeg har 4 bøtter af det der Jim and Jerry and Barry. Skidesmart is, ikke også? Med en masse lort i. Skulle være så fancy smart, ikke også? Og så har jeg købt dem, fordi jeg tænkte, det bliver bare godt. Det skal jeg prøve. Det har jeg glædet mig til. Koster 35 kroner stykket. For noget, der ikke engang er en halv liter. Det er fandme dyrt, det der. Ah, det går sgu nok, dog. Han siger ikke en skid. Lort midtbus? Nej. Er det et eller andet Midtjylland eller sådan et eller andet? Trafik Midtjylland? Nå, okay. Pointen her, det er bare, jeg synes, det er træls. Og hvorfor jeg synes det er simpelthen fordi, at jeg tør ikke tage hul på dem. Fordi jeg er bange for, når jeg først tager hul på dem, så er sådan lidt, nej, den var god, den var så god, den var god. Og så har jeg spist hele den spand der, ikke? Og så tager jeg hul på den næste. Nej, det er ikke det samme, men den her, den er også god.
Og så finder ud af, at de er alle sammen gode på hver deres måde, og jeg kan lide dem alle sammen, men det er ikke det samme som det tidligere, som det sidste var. Og så jeg bliver sådan lidt, jeg bliver sådan en helt dårlig skidtmads, utilpas, alt muligt skidtmads, ikke? Og det er der ingen grund til, fordi... Jo, det er der faktisk lidt grund til, Fordi det er mega dyrt. Det er mega dyrt, 64 kroner for sådan en dåse is der. Når den er på tilbud, så er det 35 kroner. Det er fuldstændig åndssvagt, mand. Det er fuldstændig åndssvagt, mand. Og jeg vil sgu egentlig gerne... Nej, jeg gider sgu ikke. Jeg er helt vildt med is. Guldbil, ikke gulbil. Guldbil. Min datter siger, den tæller ikke. Så siger jeg bare, bip dig, din lille bøf. Jeg kan godt lide is, ikke? Jeg er faktisk rigtig godt lide is, ikke? Det kan jeg faktisk godt. Jeg er helt vild med is, ikke? Og når man godt kan lide is, ikke? Så har man prøvet lidt forskelligt. Nej, jeg er faktisk rigtig meget... Dengang, da jeg vidste, at alle de havde en sindssygt god... Jeg tror, jeg gav 70 kroner for 2 liter is. Vanilje. Den måde, den vaniljeis, den var på, det var bare sådan helt... Det var så godt lavet. Den var simpelthen fantastisk. Den kunne jeg virkelig, virkelig godt lide. Og nu er den så ikke mere, fordi alle de er der ikke længere, vel? Så det er jo bare træls. Så kan man ikke få den der 2 liter is længere. Så lavede de om på bøtterne, så synes jeg også, de forandrede smagen. Det smager ikke lige så godt. Hvad fanden er nu det for noget? Jeg magter ikke sådan noget. Man skal ikke gå og lave om på gode ting, der fungerer. Og så har vi været udsat for, at lige i øjeblikket, der er det 29 kroner for sådan en bitte bærbødt med Smarties og fra McDonald's af. Dem kører jeg gerne op og henter 4 stykker af. Jamen, det er fuldstændig hul i hovedet, og det er ikke engang en liter is, og det giver 100 kroner for, eller 100 et eller andet latterligt, mand. Altså, det er fuldstændig hul i hovedet. Men det smager bare godt, for det er is. Og is smager bare godt. Men jeg er ikke vild med alverdens... jeg kan godt lide bananis, jeg kan godt lide jordbæris, jeg kan godt lide vaniljeis, jeg kan godt lide nogle lakridsiser. Ikke alle. Og hvad fanden er så også? Bananis. Og så er der vanilje med forskellige udstyr i, ikke? Ja. Is er jo en fantastisk ting. Gul bil. Og vi er jo helt vilde med det. Langt de fleste af os i hvert fald. Og så fandt jeg ud af, at de der har lavet det der sund... det der sundhedshalløj der, mysli, man kan få sådan noget sund mysli, ikke? Sådan noget mysli har jeg købt på et tidspunkt. Og det der, nej, så det næste, det må gerne være en BMW, så har vi 3 BMW'er på stribe. Nej, ja, okay, det næste er en lastbil. Så de der, der lavede det der sund mysli og sund mad og alt muligt, ikke? Sund. De har gået hjem og lavet en sund is, hvor der står ikke tilsat sukker. Det vidste jeg ikke. Jeg tog en dag en is, hvor jeg var i en butik, og jeg kendte ikke nogen af de andre mærker, så tænkte jeg, ved du hvad, vi prøver kraftedeme, vi prøver noget nyt. Den ser glad ud, den is her, der var virkelig en smiley på. Så tænkte jeg, fedt mand, så er det den is, vi kører med. Så kører vi med den is. Så fik vi den hjem og op på bordet og sammen med jordbær og sådan noget der. Og så sidder jeg der og tænker, det smager sgu godt det her. Det smager faktisk rigtig godt det her. Damn. Så sådan is kan så være god is. Jeg ved bare ikke, jeg kan ikke huske, hvad den hedder, men den har sådan en smiley på sig. Den glad is. En meget glad is. Det var bare det, jeg vil sige. Husk at spise is. Især i sommervarmen. Og så skal I vide en ting. Som min kammerat, min gode ven Lasse, altid sagde. Der er intet dårligt vejr til is. Og det er der faktisk ikke. Der er ikke noget vejr, der er for dårligt til is. Fordelen er bare, at om vinteren, så smelter den ikke så hurtigt, som den gør om sommeren. Om sommeren, så smelter den hurtigt, som du skal spise din is. Og det er træls. Så er der vips og alt muligt andet, men det er også træls. Men fordelen ved det, fordelen her, det er satanedme, at du kan få regn, sne og slud. Der er ingen dårlig vejr. Nej, der er ingen dårlig vejr til is. Det er der bare ikke. Så fordi du ikke kan lide is, så skal du ikke have det alligevel. Så er der mere til os andre. Det kan vi nemlig godt lige ind på facen nu. Vi liker den ind på facen. Det gør jeg ramte lige min knog. Det plejer jeg ikke gøre. Jeg plejer at ramme min fede kind. Skulle jeg have tabt mig? Er det vi siger? Siger I, jeg har tabt mig? Nu stopper jeg. I må ikke sige sådan noget, jeg bliver bange. Hvor har jeg tabt mig hen? Udover billedet. Ah, bang, man. Hvad snakker om? Nu taler du kraft af bedt derinde, man. Det er da færdigt, man. Okay, cool. Vi ses senere. Woo! Jeg går ud fra, at det er, når pigen hun skal køre os til og fra. Så ses vi igen. Møntling. Yes, velkommen til. Vi er ude at køre. Jeg er spændt på at se, hvordan den her lyd her, den bliver, fordi der er mikrofonen der, der er åbent vindue der. Der er vindue åbent der. Hvor er det? Vindue åbent her. Og det er simpelthen fordi, at det her det er ved at være en sauna. Den har stået i solen, og klokken er 11.55, og jeg er på vej ud for at hente en pige. Hvis du gad at flytte dig. Det kunne da være rar. Din lille lort. Du skal da træls. Bare blive holden der.
Så jeg er på vej ud til min 12. tur, og den skal jeg satanæme nok få hentet i en fart. Dog. Og så nogle solbriller på, tror jeg også vil være godt, fordi jeg kan... Solen står bare lige ned. Og så er jeg spændt på at se, hvordan vinden, fordi det blæser. Det blæser godt. Jeg kan se det i alle træer, buske og flag og blade. Og jeg kan se det alle steder. Så jeg er spændt på at se, hvad bussen den har at sige. Lige nu står den på 8,9, og vi har kørt 110 km. Spændt på at se, om det har en forandring, når vi kommer derud. Og der lukker stå bussen. Han hilste. Det var godt. Tak for det. Dygtig dreng. Han var en god bussemand. Ja. Jeg smutter igen, for jeg skal have noget luft ind igennem systemet. Jeg er nødt til at køle den her ned så meget som muligt, før jeg tænder for airconditioner. Og så når nogen der siger, er det faktisk smart at tænde den først? Det ved jeg sgu ikke. Jeg har fået at vide, at det er en god idé at køre lidt og få luft igennem og bruge bare almindelig luft til at køle ned, indtil motoren den er varm, og man får så den der airconditioner der, den er ligesom... Et køleskab skal være varm, før det kan køle ned. Siger det der noget? Okay. Tak for det. Vi snakkes. Vi ses senere, når hun er blevet kørt. Yes, jeg sidder her og venter. Det er simpelthen bare turen. Jeg har kørt turen frem og tilbage, eller frem. Nu er vi ude på skolen. Så sidder jeg her og venter på, at de skal tilbage igen, eller retur. Og så er det sådan set det. Så der kan gå små 30 minutter eller sådan noget, tror jeg. Jeg tror nok, de har en halv time herude. Og så er det bare at sidde og vente på dem. Det er nok det mest tætte på taxa-føling i det her job, jeg får som værende buschauffør. Husk lige det, jeg sagde. Som buschauffør, for jeg er ikke taxichauffør. Jeg må ikke bare samle folk op på gaden og tage imod og så videre. Så jeg sidder her og kugler ure på børn, der leger, og folk, der står og flammer bål og laver sur dej, skulle jeg til at sige. Snobrød. Jo, det går jo super godt på brændstoffet, men det er nok, fordi den er så højt op, som den er på nuværende tidspunkt. Lige nu, det hedder den 153, og vi kører en 8,9. Så tror jeg ikke, jeg får den længere ned. Men jeg vil stadig gøre et forsøg, selvfølgelig, fordi den er ikke ret langt fra 9. Ja. Der skal ikke ret meget acceleration til, så ryger den op på 9 igen. Jupper. Så det er bare trælst. Og det er bare trælst. Vi ses, når de her lige bliver sat af. Så er jeg ude og køre igen. Vi nåede 8,8. Det gør vi alligevel. Men dem tror jeg så, jeg smider du. For jeg har fået en latterlig tur. En meget, meget latterlig tur. Jeg vil hellere være deroppe ved børnene oppe i Skørping. Men i stedet for, så får jeg en tur, der kører mig til Støvring. Så nu skal jeg ud på motorvejen. For det første, og så for det andet, så ser det ud til, det sidevind eller modvind. Så det er ikke super fedt. Det er faktisk lige præcis det modsatte af fedt. Så det er træls. Og så skal vi op og hente en kørestol. Det er bare mega øvrøv at slutte dagen på lige før sin skolebørn. Så det er bare røvtur. Nå, men jeg vil smutte igen. Jeg vil bare lige sige, at har kørt dem, og så valgte jeg så at spørge ind til, hvordan er vi ledes. Hvad man synes om min kørsel. For jeg er nødt til at tage nogle stikprøver en gang imellem og høre dem ad, for ligesom at høre. For jeg ved ikke, hvordan der er siddet nede bagi. Jeg sidder heroppe foran og kan se det hele. Det er jeg sgu nødt til at lige stikke en finger i jorden for en gang imellem og lige høre dem ad. Hvad synes I? Hvad føler I? Og nu var det for en gang skyld et voksen menneske. Voksen almindelig. Jeg ved ikke, hvad jeg skal kalde det. Et voksen menneske med sit eget kørekort og med en mand, der også har kørekort. Så det vil sige to biler i indkørslen. Dermed, så synes jeg, at det er jo herligt at spørge sådan nogle mennesker. Fordi de kører nemlig også selv, og hvis du er vant til at sidde ved kontrollen, og lige pludselig skal give afkald på den, og du bare skal sidde nede bagved, så kan det sgu godt være svært for nogen. Inklusiv, at hun har lidt en tendens til at blive køresyg. Ikke meget, men hun kan godt blive køresyg, især hvis hun ikke sidder op foran. Og jeg har så fået at vide, at min kørsel bliver hun så ikke køresyg af, så det er jo bare tossig fedt. Det er sådan noget, der gør mig glad indeni. Det kan jeg sgu godt sige dig. Der bliver jeg lige glad. Ikke lige glad, men bare glad. Og så er der gul bil bag mig. Er der gul bil bag mig? Har den kørt den vej her, mand? Kan du se den herovre? Gul bil? Er der en gul bil? Nå, jeg er nødt til at gøre det. Sådan. Så har jeg fået tvangstanke om det også. Fedt nok, mand. Nej. Ikke fedt. 14.44. Det er i dag, jeg plejer som regel at være oppe på skolen, fordi så har jeg god tid. Det er så ikke lige det, der kommer til at ske i dag. Klokken er 14.44, jeg holder i Skørping. Ej, det er faktisk 14.45 lige nu. Men jeg er stadigvæk i Skørping. Det gik sgu lige. Der var ingen kantsten at kysse med mine dækker, så det var dejligt. Og det er ovenikøbet granitkantsten, så det kan godt gøre lidt ondt med de der skarpe kanter, de engang imellem har. Men jeg vil køre op og hente mine skolebørn, fordi de sidder jo bare og venter på mig, eller ender med at vente på mig op på skolen der. Jepper. Var det Anders? Det ved jeg ikke.
Jeg havde sådan en idé og en plan om, at i dag der skulle jeg være tidlig op på skolen, så jeg lige kunne snakke med Anders, og så kunne vi lige køre noget motorcykel frem og tilbage på den vejstrækning, hvor jeg plejer at holde, inden jeg henter den første skoledreng. Det kommer så ikke lige til at ske. 46. Vi skal jo nok, jeg tror altså, kommer måske til at nå det lige til slaget 3. Men jeg er eddermame imponeret over, at jeg har sparet brændstof i modvind, sidevind, nede på E45. Det må jeg sgu alligevel sige. Jeg kørte 90 km i timen. Jeg stod på 94 herovre. 95 faktisk. Og alligevel så sparer jeg sgu brændstof. Men det er nok fordi, jeg ikke kørte i 100. Det tænker jeg, det må være derfor. Nå, jeg er den der smule. Vi snakkes ved. Vi ses senere, når børnene lige er sat af. Nu vil jeg lige koncentrere mig om at køre noget bus her, noget bus og lust her. Fordi jeg kan godt koncentrere mig, men jeg gider bare ikke. Og så mangler jeg lige noget musik i øregangen, der kan jeg godt mærke. Vi ses. Så har jeg kørt alle mine skolebørn hjem. Alle skolebørn. Også dem, jeg ikke havde. Og bare helt crazy. Jeg fyldte bare bussen. Pakket den helt op til toppen. Og spændte den fast med spændebånd og sådan noget. Crazy shit, man. Jeg siger der skolen lige så mærkeligt ud, at de så, hvordan børnene lige bare var stakket den. Og det klarer lige på en halv time. Klokken er 42 nu. Jeg har ikke flere børn i bussen. Ja, det er fedt. Jeg skal hjem og holde fri. Jeg skal hjem og redigere. Hey! Og så ved jeg ikke, hvad jeg lige ellers skal udover bare finde på et eller andet æde, ja. Ej, jeg vil lige tage sådan en dåse is der. Man kan alt is, man kan altid spise is. Og så varmt som der er lige, det er det helt åndssvagt, man. Jamen, jeg fatter simpelthen ikke lige, hvad der skete for den der varme, hvor den kom fra. Men den er her, og det er nederen, og det varmer. Og det er varmt, og det er bare nederen, for der er varmt. Så det er bare trials. Men jeg vil køre hjem, sætte mig foran fanen, og så vil jeg tænde den. Og så vil jeg redigere, og når det er overstået, så vil jeg lige kigge på det hængeparti, jeg har. Jeg har et hængeparti nemlig. Den skal nok komme ud, men den er sgu lidt irriterende, fordi ind midt i, der går det op for mig, gud, jeg har glemt at præsentere og noget og noget. Og så har jeg siger til mig selv, ved du hvad, det klipper vi lige ud, så sætter vi det om foran, sådan så vi ligesom har en opstart op mod, men det kan min ADHD i hjertet sgu da overhovedet ikke styre, mand. Så det, vi farer rundt i de samme emner og frem og tilbage, og vi er ikke engang i nærheden af at være et sted, hvor man ligesom kan sige, der samler vi op, sådan der, så passer tingene, passer pengene. Så tager vi den sektion ud, og bang, så har vi det hele sammenhængende klip. Nej. Det var bare, for helvede, Brian. Det er typisk mig at lave sådan noget der, mand. Jeg siger dig, mand. Det er fjolle. Så jeg er på vej hjem, og det vil jeg så gøre. Vi ses i morgen. Vi ses. På mandag, ja. Kan du have en knaldhamrende god weekend, mand? Opfør dig ordentligt. Lad nu mig drikke dig stang bakar. Ja, det må du faktisk gerne. Gør det hellere, fordi så ved jeg, så har du haft en god weekend. Hvis du ikke er til festlige lejligheder og den slags, jamen så drik dig stang bakar alligevel. Der skal ikke noget weekend til sådan noget. Nej, det er ikke. God weekend. Opfør dig ordentligt. Pas på dig selv. Der er ikke andre til det. Og så ses vi på den anden side af weekenden. Moin så længe. Jeg skal lige koncentrere mig. Hold den flyvende!